Yep. Huh? Den er fin. Åh. Oh. Den er fin, Frank. Den er flot. Skal vi have en mål? Ja, tæt. Har du fået den på den? Ja, ja. Det skal du meget med hele armen. Det skal jeg det? Skal jeg ikke bare sige den derfor? Jeg har lige... Skal jeg lige have noget ilt? Det er meget lækkert her, og det er sådan set klart, når du kommer herud. Jeg ved ikke, om du kan måle sådan der også. Jeg stod med dig. Ja.